Jeg hedder Louise Wang Andersen. Jeg er advokatsekretær hos Advokathuset Blidedal. Udover at kramme min mand og mine børn, nyder jeg at kramme min chef hver morgen. Jeg brænder for, at mine arbejdsopgaver de skal glide via godt samarbejde med klienter og kollegaer. Fordybelse i mine arbejdsopgaver er en stor tilfredsstillelse, og i bund og grund tror jeg på, at intet er så skidt, at det ikke er godt for noget.